Superligaen, altså hjemme med en mindre skade end det her opgør. Her på dobbelt mål, Sisto ude på venstre kanten. Meget formstærk i øjeblikket vind, virker det til. Derude Jakob Lobjerg, Sisto over til højrebenet. Du kan ikke rigtig godt på kroppen af ham. Ja, ja, Sisto var opgør med valiserne af Pjone Sisto. Rigtig godt, når han bliver skabt overtal over. Nu sidder han, det gør det, fordi Lukas Andersen er dygtig til at finde tidspunkter, hvornår han skal forlade sin position i centrum af i væggen. Nu er skabet overtal. Også ud til Pjone Sisto. Der er udfordring. Lykkes. Ja, det ligger en mange tilfarsen, men det er et problem for. Var det Miron. Bolden ligger ordentligt, så har han et monster. Første par meter. For lige. Det er også flotte, de nye bukser. Nej, det er fint opstil. Den Pjone Sisto meget aktiv på venstre kant. Afslutning af Pjone Sisto i øjeblikket. Vi har både med højrebenet og med hovedet. I mod Wales på et aften. Det virker frigørende for ham. Få på tingene. Ja, ja. Godt kaster det. Pjone Sisto hele vejen igennem. Helt alene. Han skal ikke. Ja, han skal det. Den var foran med 1-0. Selvtillid og en fremragende start for det danske U21-landshold. Ja, 10 minutter, og den her ønskeposition er bare blevet endnu bedre for Niels Frederiksen. Og prøv at se de her jubelscener her. Det er altså et succeshold med en succestræner, vi er vidne til i Røller Witt. Og mål. Faktisk en stor mulighed. Pjone Sisto igen. Det kit i øjeblikket. Vi lille Sisto. Løb af Marksø. Han ser den ikke derind. Målmand på Jokado, hvis den går ind. Slå på fladekonde. Der er med os. Pjone Sisto. Mål nummer to rumænere. Fremragende af Pjone Sisto. Der finder han på nu. Ind til højre benet. Et trøj mere. De aner ikke deres levende råd. I den rumænske højre forsvarsside overfor Pjone Sisto. Men endnu mere kvalitet i Pjone Sistos udfordringer. Og selv totalt presset, der er foran, altså forsvaret op. Han sætter lige to mand på 20 meter der. Nok. En på en. Det elsker han. Det kan han. Få så mange situationer som muligt. Og Pjone Sisto er isoleret, og det her er det overkomt, som det ude ikke har noget foretag i det. Vi tager med dig igen. Kæmpe Pjone Sisto. Ej, hvor en dejlig drej. Vi er bare snit på en over til højre med Pjone Sisto. Altså, det er jo... Du stikker en måde her på Pjone. Ja. Det er sådan et... Fem skud for en 20'er. De 20'er det i øjeblikket. Og han har masser af mindre med. Finder Pjone Sisto på. Finder Lukas Andersen. Så er der igen mulighed for Pjone Sisto til at udfordre. Vi kan ikke fange ham. Godt indlæg. Med en god fornemmelse. Pjone Sisto trækker til langt udefra. Stor redning. Første halvleg til en stor profil. Det er langt med en nummer 7. Første ryg. Pjone Sisto. Det er rettet af, det er god. God ryg. Det bakker på den fornemmelse, han har. Altså, det må være både retning af at løbe rundt nede i skolegården. Og være så god, at man får lov
til at spille alene mod Rosse. Så skal de bare prøve at få bolden. Ja. Fra Pione. Bare lader sig vigen over til en helt fri Pione Sisto. Overlappet Blåbjerg. Nærmest skemaøvelser. Rigtig, rigtig gode. Første halvleg er hovedpersonen. Så er det ikke Lars, der er scoret 2. Så er det ikke nok. Ja, for der er det rigtig pres. Og det er bare på Pione Sisto. Det er det, der er brug for lige nu, at man bliver bedre til at spille sig ud. Godt arbejde af Lukas Andersen. I den her situation, der kan man godt se, at hans kompetencer, de er altså ikke at dække bolden over baglinjen. Han ser heldigvis ud til at være sluppet med en lille forskrækkelse. Bold både dem, der er i nærheden af ham, der spiller bolden, og så også Tudoria, som kan vinde med den. Kommer et godt indlæg. Den er gammel blop, jeg er Bjørn Sisto. Venstrebenet, og den der. Ja, når vi får den i langsom gengivelse. Det er nærmest dagens detalje af målscoret. Midt fra Rumænien. Der kaster sig gennem luften. Der var han tæt på mit dobbelt målscoret, Bjørn Sisto. Klog spil. Det er så udfordring. Ja, ja. Det er noget, vi så rigtig meget i første halvleg. Lidt mindre her efter pausen. God udfordring af Pione Sisto, dansk hjørnespark og dansk udskiftning får vi her. Kan man næsten altså ud. Vi ser Pione Sisto lige afrettet. Hvordan skal der spille med stor tålmodighed indtil